Vi står i Aarhus, og det gør vi, fordi i dag der skal vi smage på tre forskellige pølser til tre forskellige prisklasser. For at finde ud af, hvad der er bedst til pris. Prisen. Lad os komme i gang. Kører vi? Reglerne er kort sagt, at vi skal smage på tre forskellige pølser. Det kan være fransk hotdog, det kan være en pølse, der bare skal i mund, og så kan det være en rigtig lækker gourmet hotdog. Hotdog. Hvem ved, det kan være, det er et pølsehorn. Det er lige, hvad vi finder, hvad vi tænker. Den her pølse ser god ud. Det er bare pølser. Det er pølser. Det er pølse. Det er pølse dag i dag. Ja, i tre forskellige prisleje. Ja, pølse til tre forskellige priser. Det er egentlig bare en undskyldning for, at vi skulle smage på noget pølse. Ikke? Come on now, dog. Første pølse, vi skal smage på i dag, er en pølse fra Kvickly til 15 danske kroner. Første pølseting er officielt købt. En helt normal hotdog fra Kvickly. Lad os se, hvad det kan. Vi står med hotdoggen. Vi bliver lige... Det er så lige noget andet. Vi bliver smidt ud af Bruns Galleri. Det er sådan, det er. Vi har den her. Come on now, dog. Den er helt kold nu. Den har stadig lidt varme. Den har stadig lidt charme i sig, vil jeg sige. Kom nu lidt, gamle. Du starter. Vi skal se, hvad den kan. Høj, jeg skal lige have noget brød her. Meget standard hotdog. Man kunne få den værre. Sådan en slasket pølse. Et brød, der ikke var lavet. Jeg vil faktisk sige, at det her brød, det er sådan... Samtidig med pølsen og har lidt skind, der godt kan tykkes i. En, jeg godt vil kunne leve af i en måned, vil jeg sige. Videre. Du lever den her i en måned? Ja, ja, sagtens. Vidste du godt, at den tykkeste pølse, der nogensinde er blevet slugt, er 16 cm i diameter? Hvad? Det er jo sådan noget her, Jule. Det giver ingen mening. Det er man sgu ikke sluge. Du har ikke sluge sådan en hernede. Jamen, det var Jackson, der gjorde det. Næste sted, der i dagens anledning skulle smages på pølse, var hos Børnenes Kontor. En pølse til 38 danske kroner. Prøv lige at se det, John. Det her, det er altså den, der kan kvalificeres som den midterste pølse. Altså pølsen, der er lige i hul, kan man sige. Ikke? Sådan. Jo. Hvad? Så er det bare lige, hvilken pølse. Så vi kan have den der. Chat, hvilken pølse vi vælger. Hvilken pølse vi vælger, chat. Vi skal ikke have en normal fransk hotdog, det har vi jo fået. Den der. Eller skal vi bare have en normal en med ost i, jo? Pølse med ost. Nej, den der. Jo, pølse med ost, jo. Så er det sådan lidt okay, ligesom, ja, ligesom når det er med sådan en hyg. Nå, der om... Goddag. Hejsa. Kan jeg bede om den der chili cheddar frankfurter? Ja. Yes. Bare på... Uden fransk godt, dog. Ja. Uden brød. Bare pølsen, ja. Det vil være super. Ja, tak. Jeg har ikke flere penge. Jeg tror, vi kan ringe til Søndergaard. Nej, apropos den her video, den er overhovedet ikke taget fra Søndergaard. Der er den ikke. Okay, måske en lille smule. Han ser den jo ikke, altså. Søndergaard, jeg ved, du sidder og ser det her. Og det gør han ikke, det ved jeg godt. Okay, det er en lille smule storheds. Det er en lille smule storheds. Mange tak for det. Der er ikke nogen penge. Ja, tak. Det her, det er altså en pølse fra Børnenes Kontor til 38 kroner med senap og ketchup. En pølse vel og mærket med cheddar og chili. Jo. Okay, skal vi se her. Jeg dypper. Jeg er jo let af værd. Okay, klar. Jeg vil sige, det er en af de bedste ostepølser, jeg nogensinde har fået. Det her cheddar, det gør det sådan lidt spicy. Hvilket egentlig er helt udmærket. Jeg kan mærke, at jeg er lidt stresset i omgivelserne. Prøv lige at filme en gang rundt, John. Jeg synes, at omgivelserne her ved Rådhuspladsen, der er demonstration og busser, der larmer. Men altså, det er en pølse, jeg egentlig gerne vil have mere af. Nej, lad være. Nej, og nu må jeg ikke også gerne få noget. Jeg fik den der stump derude. Ja. Lad os se, om den sidste gourmet-pølse kan ramme toppen. Vi nyder lige den sidste, det gør vi. Vidste du, at i Esbjerg er der 192 mennesker årligt, der bliver kval i pølse? Ud af de 192 mennesker, der er det altså Guldborg, der står for udelukkende de 190. Dette er altså en ny pølserekord han er også for Guldborg. Ved pølse. Godt, hvad hans rekord er at sluge i diameter? Nå, ikke mere det der diameter nu. Stop. Det er 14 centimeter i diameter. Stop med optag. Det er Jeg føler sådan min overlæb, fordi jeg arbejder i Djurs. Jeg har fået så meget sol. Min overlæb er flækket af for meget pølse. Er den flækket af for meget pølse?
Og som I nok ved, så bruger vi utrolig store beløber på de her videoer. Så hvis I ikke allerede har gjort det, så gå lige ned, smid et like, kommenter, subscribe. For vi har brugt tusindvis af dollars. Jeg er stadigvæk i chok. Sidste pølse, der skulle indtages for dagen, var altså hos Rømer. Den dyreste pølse til hele 90 kroner. Åen her ved Aarhus, vi sidder mere bestemt foran den såkaldte Rømer. Prøv lige film op, Jan. Rømer, gamle. Det her, det er en af Danmarks dyreste hotdogs, du kan få fingrene i. 90 kroner for en hotdog. Vi sidder her med den på Rømer. En hotdog til 90 kroner har vi lige fundet af. Det er crazy gamle. Vi blev ekspederet af en flink tjener, der sagde, at vi gerne måtte filme. Vi gerne måtte snakke højlydt, vi gerne måtte råbe, vi gerne måtte skrige, vi gerne måtte forlade butikken uden regning. Det er en hotdog med rejesalat, noget urte, noget ovenpå. Okay, Jul, er du klar? Det her, det er, det er den dyreste bid, jeg nogensinde kommer til at tage. 90 kroner for de her to. Er du klar, Jul? Ja. 3, 2, 1, spis. Dork, det smager godt. Mm. Det er bare way crazy, det der. Jul, hvad siger du? Mm. Mm. Hey, nej, det er min. Det her, det er en vanvittig idé. At vide, at den der bid, hvad er det? 35 kroner. Hvor smager det bedre? Hvor smager det bedre? Hvad skal man gøre med alle penge? Det er langt fra en hotdog. Det er i hvert fald meget anderledes, ikke? Kan man ikke godt sige det? Det er meget anderledes. Det er jo en hotdog. Det er et hotdogbrød, men den er jo røvdyr. Det er jo mange penge. 90 kroner for det her. Men det smager godt. Jeg kan ikke lade være med at smile. Det smager godt. Godt. Jeg kan smage det. Hvad sker der? Nu har vi haft en lang, hård dag med en masse pølse, kan man godt sige. Eller det er faktisk løgn. Den sidste her var jo egentlig ikke pølse. Det var bare brød. Det var faktisk brød med pølserejer i. Nu skal vi rate dem. Ja. Starter med Kvickly. Kvickly, hvad giver vi den, Jule? Det er billigt. Jeg vil sige, i forhold til den koster 15 kroner. Sprødt skin, sprød, det hele er sprødt. Det er det, man godt kan lide, ikke? 8 ud af 10. 8 ud af 10. Den anden. Der, hvor vi fik bare pølsen. Brød, det var fint, men det var lidt det der pølseoste noget. Det var ikke, det er ikke så meget mig. 6 ud af 10, vil jeg 6 ud af 10. Den så siger her. Vi 6 ud af 10. 8 ud af 10. Den sidste her, den smager jo godt, men den er jo alt for dyr. Man giver jo ikke 90. Jeg vil sige det på den måde, jeg har aldrig fået så lidt mad til prisen. 7 ud af 10. 7 ud af 10, ja, fordi den er bedre end den der ostepøls. Men ja. Stadig ikke så god, at den er bedre end den anden, vel? Altså, Kvickly, det er den bedste. Ja. Kvickly. 8 ud af 10. Det er altså det er den bedste pølse. Kan vi ikke komme udenom? Højhellig lørdag. Prøv lige film ud af vandet. Der er sol. Solen skinner. Og så er det Kvickly pølsen, der vinder. Ej, det er skørt. Det er rigtig, rigtig skørt, gamle. Jeg har ikke andet at sige end tak, fordi I har set den her video. Like, subscribe, abonner. Abonner, subscribe og like. Og alt det, man nu kan gøre. Farvel damer og drenge. Fuck, hvor bliver det dårligt det her. Altså damer. Og så op i op sådan op. Wow. Sådan fedt afs. Ja, sådan der. Okay.